Det er rigtig vigtigt at få behandlet sit høretab og også få startet i tide. Jo længere man venter med at få behandlet sit høretab, jo sværere bliver det at vende sig til høreapparatet. Det er vigtigt, fordi et høreapparat giver en mulighed for igen at komme ind i fællesskabet. For at kunne være en del af, for at kunne høre og forstå, hvad andre siger, og for at de andre også kan blive hørt og forstået af en. Det er jo rigtig vigtigt, at kommunikation går begge veje. Overordnet set kan man sige, at et høretab sætter en ud fra den sociale sammenhæng. Man kommer så at sige uden for døren, og det sker både i familien, på arbejdet og i fritiden. Og det, at man ikke længere er med, det kan give anledning til, at man kommer til at føle sig rigtig ensom, man kommer til at føle sig forkert. Nogle kommer man over til at føle skam, fordi at man så let kommer til at overtræde de sociale normer, når man har et høretab. For eksempel kan det være svært at høre, hvor højt man taler, så man kan komme til at tale rigtig højt på upassende steder, og så tyser de andre på en, og så føler man sig skamfuld. Høretabet hindrer også at få hul på sådan den nye sociale kontakt, vi kender alle til, når man møder nye mennesker, så taler man løst og fast, og typisk lidt hurtigt. Det kan man ikke, når man hører dårligt, fordi man kan simpelthen ikke nå at indfange, hvad det er, de andre siger, og så svare rigtigt. Så det at komme ind i fællesskabet, i nye fællesskaber, her har høretabet desværre også en negativ betydning. Der er rigtig mange mennesker, som føler sig ramt på deres selvværd. Og det kan jeg rigtig godt forstå, fordi man jo ofte bliver nødt til at bede andre om at hjælpe sig med at få hørt det, som bliver sagt. Og dermed kan man komme til at føle sig som en belastning, og selvværdet kan blive ramt. Man skal være opmærksom på, at et høretab kræver ressourcer. At man bruger kræfter og energi på at indfange og forstå, hvad det er, der bliver sagt. Altså ikke fordi, at man er dum, det er slet ikke på den måde, men man skal simpelthen omsætte budskabet, så man virkelig får hørt det. Det er en proces, og den tager kræfter. Så man skal være indstillet på, at et høretab medfører behov for hvile. Og det kan komme som en overraskelse for mange, at det faktisk forholder sig sådan. Men der er også rigtig mange, som bliver glade, når de forstår, at den træthed, de har, det er faktisk en forklaring. Og forklaringen skyldes, at det at have et høretab, selv et mindre høretab, faktisk tærer på ressourcerne. Jeg tænker om det, at det er nødvendigt, at man er opmærksom på både sig selv og også omgivelserne, hvis der er et eller andet omkring det høremæssige. Fordi jeg tror, at der er rigtig mange ressourcer i at hente, i at sørge for, at folk kommer til at høre så godt som overhovedet muligt, sådan så de bliver endnu bedre til at bidrage til vores fælles samfund.